Velkommen til bilerne. Vi er lige blevet stormet. Vi beklager meget, V-lokkerne beklager rigtig meget, fordi at vi sådan, du ved, blev stormet af nogle stormer. Og YouTube, zombie! I skal spille Minecraft Pocket Edition. Det er vildt sjovt at spille sammen med dine venner. Minecraft Pocket Edition koster 55 kroner. Nå, men ved du, min mobil har faktisk ikke mere strøm tilbage, så... Hej. Vi kommer på igen, bare roligt. Undskyld den lange ventetid. Det er sgu da fedt nok.